Men altså ham her især, fordi nu har jeg jo været inde med løveunger også, ikke også? Ja. Altså han er godt nok, han skal ikke på skødet overhovedet. Nej, han har det bedre dernede, og så at jeg behandler ham. Ja. Fordi jeg vil så ikke kunne styre ham, hvis jeg tog ham op. Nej. Men så er jeg tiger, det bare. Ja. Ja, de er sgu ikke helt så sociale. Det er spændt på, at de her løver kommer til at fungere, og hvor asiatiske løver er. Ja. Jeg passer jo de gamle afrikanske løver i 13 år og tænkte, så var løver, dem fangede også i næsten, skulle vaccinere. Det kan jeg godt huske, du har fortalt. Ja. Ja. Så fik vi det næste hold. Ja. Så kunne vi både sidde på skødet af en, og når vi fik noget, så kunne vi bare have dem op på skulderen. Det er utroligt. Så, nu er han færdig. Nu er han træt. Ja. Så gav han lige efter. Nå, jeg kører forvejen, så jeg skal ind på anden. Ja. Tak for i dag. Ja, selv tak, Frank. Vi ses. Tak fordi jeg måtte komme med ind. Lige måde. Nej, hvor er han sød. Alex, må du være på de billeder, hvis du er det lagt på vores Facebook-side? Ja, det må jeg gøre. Det er nogen, hvor du bare kigger ned. Så, nu er jeg træt. Ja, nu er jeg træt. Hvor er han sød. Ja, han bliver godt afslappet til sidst. Det er dejligt at se. Ja. Altså, helt andet dyr at få i hånden. Lige præcis.